Udefra ser spillestedet Vega lukket ud om dagen, eller når der ikke bliver spillet koncerter. Men indenfor bliver der arbejdet for fuld tryk, og Vega er en arbejdsplads ligesom alle andre steder. Vi har været så heldige at komme ind i Vega og se, hvordan spillestedet ser ud, hvordan det foregår backstage, og høre om, hvordan man forbereder en koncert. Med alt lige fra Papa Roach til Danser med Drenge, er de en af Danmarks største koncertarrangører. Vi har snakket med en arbejder på Vega ved navn Martin Røn Hansen, og han har givet os et indblik i, hvordan man arbejder på Vega, og nok vigtigst af alt, hvordan Vega startede. Det blev bygget i 1956 til arbejderbevægelsen. Man skulle bruge det her rum til at have møder og fester og teaterforestillinger og alt muligt. Det blev tegnet af en arkitekt, der hed Wilhelm Lauritsen, som også har tegnet den gamle lufthavnsterminal ude i Kastrup og radiohuset, det gamle radiohus på Frederiksberg. Og han var funktionalist, det vil sige, at alt hvad han som tegnede, det skulle bare være, funktionelt frem for udsmykket. Så alt her er designet ned i mindste detalje selv. Selv vi, der er på lamperne, selv de der lamper ting. Ja, og dørhåndtag og gulv og stole og alt er designet her, for at det skal have det. Når vores booker beslutter sig for at tage et band ind, så laver de en aftale med bandets management eller en agent for bandet. Det kan være bandet, som har en agent i USA, og så har de kontakt til en agent i England, som har kontakt til en agent i Sverige, som har kontakt til en agent i Danmark, som vores booker de så bestemmer sig for, dem vil vi gerne handle med. Så laver de en aftale, og så finder de ud af, hvilken dag det skal være, og under hvilke forhold, det er sådan groft sagt skal være. Og så finder vi ud af, hvordan gør vi så det? Vi skal have nogle folk ind til den her koncert, vi skal have meldt det ud, der skal laves noget promotion for den her koncert, og der skal være de rette produktionsmæssige ting. Altså, hvad for nogle instrumenter skal de bruge? Skal de leje dem ind? Og hvad forestiller bandet sig, der skal ske på dagen? Og hvor har de været henne før? Og få det hele til at passe på den måde, så det kan være op til et halvt år før, at den her, eller op til et helt år før, at aftalen falder på plads. Den dag i år 2010, der skal I spille her, så ved de ligesom det. Og så kan de få det lavet ind, så kan kunstnerne få det bragt ind i deres kalender. Og så går vi i gang sådan en måned før, med at sige, hvem er det, og tage kontakt til dem og sige, at I skal spille på Vega, og I har fået mulighed for at holde jer. Altså, parkere jeres bus her, og det udstyr, vi har, det er sådan og sådan, og det, I får at spise, det er det og det. Og så skriver de tilbage, ja, men vi kommer altså med to busser, og vi vil ikke have det at spise, vi vil have noget andet at spise. Vi har brug for det og det og det, og vi skal have... Så forhandler man lidt der. Og så omkring en uge før eller andet, så er det sådan... Så det er på plads, og så er det mit job at overgive alle de informationer, som jeg nu har indsamlet omkring bandet og omkring, hvad de gerne vil have, til vores aftenhold. Og så på aftenen, så møder der et Danmarks bedste team ind af koncertafviklere, som møder ind og ved lige nøjagtigt, hvad de skal, og de får så overbragt alle de her informationer, som startede med at blive indhentet for et år siden. Og så læser de det igennem, og så er de sådan set klar til at tage imod bandet. Og så spiller de et koncert, og publikum kommer ind og spiller koncert ud igen. Og så evaluerer vi på det, hvordan det er gået. Kontrakten bliver afsluttet, og der bliver lavet regnskab på det. Og vi finder ud af, at der er noget, vi kunne have gjort bedre. Og det gør vi for hvert arrangement. Så får vi en rapport fra vagterne, var der nogen... slagsmål, var der folk, der stage dive, og hvordan kan vi sørge for, at det måske foregår bedre end næste gang. Så det gør vi faktisk på alle vores arrangementer. Så der er sådan, og når vi så har 250-300 events eller koncerter herinde om året, så er det rigtig mange gange, at vi laver den evaluering. Og derfor så bliver alting bedre og bedre. Det skulle det i hvert fald gerne.
Men det er sådan en maskine, det er sådan en produktionsting. Ja, jeg tror, at det med at lidt stolt, det er sådan noget som Prince og David Bowie og alle mulige, Kylie Minogue og sådan noget, fra spillet.